Hej og velkommen til Masbot Potatoes Jeg har taget det her billede og det er blevet pilskævt Jeg har taget det håndholdt og høj øh, den her kan I se, den er blevet øh, noget skæv Der hvor i normalt finder eyedropper tool, der findes der også den her ruler tool. Og den findes også i CS3 og CS4. Øh, men det der er rigtig fedt det er at der nu er kommet en knap til at rette billeder op. Så hvis jeg markerer min horisontlinje her så kan jeg finde den her straighten-knap heroppe. Der var en, en funktion, der gjorde noget af det samme i tidligere versioner af Photoshop, men nu er der simpelthen kommet en knap heroppe, som gør det ultra hurtigt at rette et billede op. Øhm, det den gør det, er, at den roterer billedet, sådan at det bliver lige, og bagefter så beskærer den det, sådan at de skæve hjørner kommer fra. Og øh, hvis man gerne selv vil beskære billedet, øh, så kan du bare gå et trin tilbage i din historik eller du kan trykke undo, altså command set på en Mac, eller control set på en PC, og så vender du tilbage til trinnet her, før den beskærer billedet igen. Men altså, et lynhurtigt lille tip til Photoshop CS5, og en lille tak til Adobe for at lave de her små ændringer, som gør det nemmere at rette de ting, vi alle sammen sidder og retter hele tiden.